Bjørn. Og mit navn er Busk. Tilsammen har vi 39 års erfaring i overlevelse i den danske natur. Det her er instinkternes oprindelse. med Bjørn og Busk. Jeg befinder mig i en dansk skov i december. Når kroppen er nedkølet, har den brug for dobbelt så meget energi for at holde sig varm. Nu vil jeg vise jer, hvordan man finder mad i et træ. En af de gode kilder til energi, altså som sagt biller, de gemmer sig tit under bark, så nogle gange skal man lige prøve at lede lidt, før man finder dem. Eller i muld. Og du kan se her, nu er vi ret heldige med en stor billerede. Der er rigtig gang i den her rede her. Bare se. Prøv at se her. Så kan man bare spise dem her. Man kan bare lige have fat i dem. Velkommen til instinkternes oprindelse. God protein. Rigtig godt. Jeg kan lige tage lidt mere for en sikkerheds skyld. De er lidt sløve, men det er på grund af kulden. Der er en... Der er også en her. Vi har nu samlet et forråd af laver. Hr. Busk, er du klar til at holde dig i live? Ja, de bevæger sig en lille smule. Men det er simpelthen på grund af kulden. Hvis man lige skubber lidt til dem, så kan man godt se de i live. Nu tager Busk et par stykker. Han er sulten, og han skal også have live ude i kulden. Jeg får fat i... vi kan se, at den her, der er godt liv i den. Så den tager vi. Så der må også være nogle gode proteiner i. Problemet med de her larver, det er, at de bider ret hårdt. Derfor er det fordelagtigt, at hvis man har en kniv, så kan man lige tage hovedet. Så kan man se alt det sorte pus her ryge ud. Okay, bare tag en ordentlig håndfuld, min ven. Tag lige et par stykker. Det handler om liv og død, og derfor kan man simpelthen blive nødt til at skulle spise sådan en lille larve her. Du skal huske at holde dig i live. Du bliver nødt til at tage lidt ekstra. Hernede har jeg fundet et meget specielt træ. Det er kilden til den bedste næring, du finder i den danske skov. Det kaldes et labertræ. Det er fyldt med små lækre larver, som gemmer sig sådan lidt rundt omkring. Det kan være lidt svært at spotte, men for det trænede øje er de altid lettere at finde. Man skal bare rode lidt, så kommer de frem. De er lidt svært ud. De binder lidt nogle gange. Men se her.
De er helt søde.